Hej, den her video er den første jeg laver i forbindelse med vores statistikforløb. Den har til formål at vise, hvordan man lynhurtigt får et overblik over et datasæt, når bare man bruger de rigtige værktøjer. Og det allerbedste værktøj i den her sammenhæng, det er simpelthen WordMat. Og til dem af jer, der er Mac-brugere, så tager det helt roligt, fordi det er nu muligt at downloade WordMat til Mac. Det er faktisk en Mac-computer, jeg sidder med her. Jeg har brug for lige nu at få et overblik over et statistisk materiale. Jeg vælger at gå ind i statistik og trykker på statistisk regneark. Så kommer der sådan en dialogboks op her. Der skal man bare trykke Enable Macros. Så kommer der sådan et Excel-ark op her. Vi tager udgangspunkt i en forening, vi kan kalde den De Unge Filminstruktører, hvor man mødes en gang om ugen for at lave film og diskutere film. Og i den her klub, der har medlemmerne naturligvis en alder, og det er den alder, jeg godt kunne tænke mig at få et overblik over. Herover kan I se, der er nogle rådata. Så her kan jeg skrive alle aldrene ind på mine medlemmer, og det vil jeg nu gøre. Læg mærke til, at lige så snart, at jeg har skrevet, at der er en, der er 23 år her, så er der en observation herover, altså på 23, og den optræder nu med en hyppighed på 1. Jeg ser, hvad der sker, hvis jeg skriver 22. Aha, og 23 igen. Så laver den her faktisk, mens jeg skriver min rådata herover, så laver den her faktisk min hyppighedstabel. Jeg vil nu udfylde min hyppighedstabel, og vil ikke spilde jeres tid, så det gør jeg lige, mens jeg sætter filmen på pause. Som I kan se, så har jeg herover i kolonne A indtastet alle aldrene på de 40 medlemmer, der er i den her klub. Excel er selv i stand til at lave en hyppighedstabel. Hyppighed, det fortæller jo noget om, hvor hyppigt en observation optræder i et datasæt. Og her er observationerne alderen fra 19 til 27 år, og så tæller den Excel selv, hvor mange af de her medlemmer, der er 19 år, det var 5, 20 år, det var 3 osv. Så på den måde har Excel selv lavet en hyppighedstabel. Det smarte ved det her program, det er, at hvis jeg trykker kopier til øvrige ark, så kan jeg efterfølgende gå herned i bunden af skærmen, og kan jeg se, at der er nogle forskellige faner. Der er data, det her jeg indtaster min rådata, og det her, så kan jeg så vælge, om jeg skal operere med nogle ugrupperede, altså nogen, der ikke er i intervaller, eller nogen, der er i intervaller, som er grupperet. Jeg kunne godt tænke mig i det her tilfælde at arbejde med nogle ugrupperede, med et ugrupperet datasæt. Det I kan se her, det er stort set alt det I kan blive spurgt om i forhold til et datasæt. Hvis I kigger her, så har jeg min hyppighedstabel, og derudover så er der også i den her tabel vist frekvensen. Frekvensen er jo den procentdel, en observation optræder i forhold til hele datasættet. Der var 5, der var 19 år ud af 40. 5 divideret med 40, det giver 12,5%. Frekvensen kan man jo både skrive som procent, som brøk eller som decimaltal. Her kan I se, der skriver den som procent. Så jeg kan egentlig bare gå ned og aflæse i det her skema, det har Excel selv regnet ud for mig, at der er 25%, der er 22 år, altså 10 ud af 40. Derudover så har Excel også beregnet den kumulerede eller den summerede frekvens. Man beregner den summerede frekvens ved at lægge procentsatsen for en observation. Lad os bare tage udgangspunkt i alderen 21. Der er 12,5%, der er 21 år. Dem lægger man sammen med de observationer, der er mindre, altså 7,5% og 12,5%. Det giver samlet 32%. Så jeg kan egentlig her se, at 32,5% er 21 år eller derunder. Jeg kan også se, at 90% er 25 år eller derunder. Så det har Excel også gjort. Derudover så har Excel fundet frem til nogle deskriptorer. En deskriptor, det er en måde, hvor man kan beskrive et datasæt. Og kvartilsættene kommer jeg tilbage til i den næste video, som handler om boxplot.
Men I kender allerede medianbegrebet, og den kan I se, den har Excel allerede beregnet. Derudover kan I se, at den også har beregnet middeltallet, altså gennemsnittet, så I kan se, at medlemmerne i den her filmklub i gennemsnit er 22,5 år. I kan naturligvis også aflæse mindste værdien på 19 og største værdien på 27 og trække dem fra hinanden, så har I variationsbredde. Derudover kan I se, at Excel har lavet 3 eller 4 diagrammer til, hvor boksplotten og trappediagrammet vil jeg komme tilbage til i den næste video, og så i stedet for knytte en kommentar til pindediagrammet. Det her pindediagram, det viser jo faktisk mine observationer ud af x-aksen, og hvor hyppigt de optræder op ad y-aksen. Så det er altså et pindediagram ud fra de her 2 kolonner. Imidlertid så synes jeg, at det her pindediagram er lidt grimt. Så jeg kunne faktisk godt tænke mig at tilpasse min x-akse, så jeg markerer bare lige x-aksen hernede. Så kan jeg højreklikke, og så går jeg ned i det her formatere akser. Og her kan jeg så se inde under scale, der kan jeg sige, okay, hvor skal min x-akse gå fra og til. Og fordi at den yngste er 19, så synes jeg ikke, det giver nogen mening at arbejde med 0 år. Så synes jeg, vi kan starte med at sige, at den mindste er 17, og fordi den ældste er 27, så kan vi lade den gå til 29. Og så trykker vi egentlig bare OK, og så tilpasser Excel mit pindediagram, så det ser sådan her ud. Og det er faktisk allerede klar til at kopiere over i Word, hvis man vil. Derudover er det naturligvis også muligt at knytte en overskrift og alderen ud af x-aksen og skrive hyppighed op ad y-aksen, så helhedsindtrykket er meget skønnere. Så det er en måde for jer overordnet set, hvis I egentlig bare kan finde ud af at indtaste rådata herover, så kan I faktisk få Excel til at lave både hyppighedstabel, men også diagrammer og så videre, beregne frekvens og kumuleret frekvens, gennemsnit og så videre, helt selv. Og det er helt lovligt i forhold til, når man skal lave problemregningsopgaver.